Nå, god aften rundt omkring i stuerne. Mit navn er Jakob Bunde, og jeg er museumsinspektør på Odense Bys Museer. Og jeg skal fortælle lidt om udgravningerne i Tietgenbyen, som jeg er udgravningsleder for, og som har været i gang i lidt over et års tid. Og det bliver sådan lidt forløbige resultater, og hvad har vi fundet, og hvad er vi i gang med. En rundtur i Tietgenbyens forhistorie har vi kaldt foredraget. Så det bliver det, det bliver. Og jeg skal lige huske at sige, at Maria Lauritsen sidder klar ved chatten. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig til hende, fordi så vil hun lige samle op på dem, og så laver jeg lige sådan nogle, jeg laver lige sådan nogle breaks ind imellem igennem foredraget her, og der vil hun lige kunne give mig de spørgsmål, som I forhåbentlig brænder ind med, når jeg fortæller videre her lige om lidt. Vi har jo som sagt været i gang i Tietgenbyen med udgravninger i lidt over et år. Og for dem af jer, der ikke ved det, så ligger Tietgenbyen. Det er jo et industriområde, der ligger lige sydøst øst for Odense. Og der har Odense Bys Museer faktisk i mange år været i gang med omfattende udgravninger i det gamle industriområde, og der er nu, det er nu blevet fyldt op. Så derfor så har Odense Bys Museer fået mulighed for at udgrave et kommende industriområde lige nord for Niels Bohrs Allé. Og det I kan se på det her slide, det er alle de udgravninger, som vi gennem årene har foretaget i området. Alle stregerne der, det er søgrøfter og udgravningsfelter, som vi har lavet de seneste mange år. Og samlet set så er vi faktisk op på at dække et område på omkring op mod 300 hektar, hvor det nye eller så 300-400 hektar, hvor det nye område det udgør cirka 90 hektar. Det er det område, der er skrevet ind med grønt her længst op mod nord, lige syd for jernbanen og lige op mod Niels Bohrs Allé for dem af jer, der kender området. Hvis vi lige prøver at zoome lidt ind på det område der, så har vi forundersøgt de her 90 hektar via lange søgrøfter. Det gjorde vi i 2017 til 19. Og ud fra det her, der har vi kunne se, at det område simpelthen er spækket til med forhistoriske levn under muldfladen. Og det har gjort, at vi har indstillet et område, større område til udgravning, i alt cirka 33 hektar skal vi have udgravet her i det område her, og de 23 af dem, det er det, vi skal udgrave i den her sekvens, vi er i gang med nu. Og området er rigtig spændende for os på mange måder, både fordi vi er nede i det oprindelige Tietgenbyen mod syd, har bebyggelse tilbage fra stenalderen og så helt frem til yngre jernalder, altså en periode på omkring 3.000 år, 2-3.000 år, og der har vi altså fået rigtig, rigtig mange gode fund allerede, og det område, vi er i gang med nu, underbygger ligesom de ting, vi allerede har fundet dernede, og lukker ligesom et hul for os på den måde. Hvis vi ligesom, for at man skal få en fornemmelse af, hvor stort et område det egentlig drejer sig om, så kan man se her et dronefotografi. Det her dronefotografi, det viser cirka halvdelen af området, som jo er altså de her 90 hektar. Ikke? Og man kan virkelig få en fornemmelse af, hvor meget vi egentlig har gang i derude. Og det her, det er taget for et par måneder siden, og man kan se udgravningsfelterne forneden, hvor vi lige har dækket noget af, så kan man se udgravningsfelter oppe længst mod nord, hvis man har en skærm, der er stor nok til at se det, så kan man se en lille gravmaskine, der kører heroppe længst op mod hegnet her, ved at dække nogle udgangsfelter til, som vi har afsluttet. Så det er et rigtig stort, et stort område, vi bevæger os rundt på. Og området det ligger sådan på sådan en, hvad skal man sige, en bakke, en langstrakt bakke, som har været ideel til bebyggelse igennem stort set alle perioder af forhistorien, og det er jo også derfor, vi finder så utrolig mange fund derude. Det her det er en udgravningsoversigt over der, hvor vi ligesom er PT. Og alle de blå markeringer dernede, det er stolpehuller og gruber og så videre fra de udgravninger, vi allerede har foretaget. De grønne der, det er jo, som jeg vist allerede tidligere nævnte, de områder, vi skal ind og kigge på. Og vi har udgravet cirka 17 hektar af de 23, vi skal have gang i. Og det er dem, jeg lige
vil fortælle om, hvad hedder det, om resultaterne, de foreløbige resultater fra det. Noget af det ældste, vi finder, nej undskyld, nu springer jeg lige ned i det her. Den måde, vi graver på, det er, at vi tager overjorden af, muljorden af, med en maskine, og nedenunder muljorden, som jo ligesom naturligt nok er vendt rundt igennem mange århundreders pløjning, og jo ikke på den måde er forstyrret, så tager vi muljorden af, og nedenunder den, så kommer den gule undergrund frem, og i den gule undergrund her er der, som I kan se, utrolig mange anlæg, gruber, stolpehuller, og alt mulige registreringer her, som vi får nede i den sekvens dernede. Og det er simpelthen alle de gange, man har gravet ned, der det kan være stolpehuller, det kan være, at man har gravet ler op, men alle de gange, man har gravet ned, der sætter det sig et aftryk, og det er de aftryk, vi leder efter, altså som er fra stolpehuller, fra huse eller fra lertagningsgrupper eller hvad det nu måtte være. Og her er det, som det fremgår meget tydeligt, det her, det er ikke taget i går, men fra i sommer, der er en fin vandmark her i baggrunden også. Og vi får så de her store udgravningsfelter etableret, hvor man får et større overblik. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men der står nogle landmålerstokke heroppe, som markerer forskellige husstrukturer og en gruppe her i forgrunden osv. Så det er de her langstrakte udgravningsfelter, vi bevæger os i, og så registrerer de fund, der nu måtte være. Det er et billede, som måske meget tydeligt viser, at vi ud over stolpehuller også har meget, rigtig mange grupper, og der har været rigtig mange meget aktivitet igennem mange, mange år på det sted her. Fortrinsvis i jernalderen, som vi kommer tilbage til senere. Men ligesom den måde, vi arbejder på, det er de her langstrakte felter, og så efterhånden, som vi bliver færdige, så bliver de dækket til, og jorden bliver flyttet tilbage. Og her kan man ligesom se en sekvens af, hvordan vi arbejder, hvor nederst her i det nederste udgravningsfelt, set fra oven her, der er vi i gang med at udgrave nogle huse, der står stolpehuller her i par, som er spor efter de huse, der har ligget her i jernalderen, i det tilfælde her omkring år 0. Og så kan man se i baggrunden et nyt felt, der er åbnet, nogle felter, der er ved at blive lukket. Hvis man ser det sådan helt lidt fra oven, målt op med GPS, så får man et indtryk af, hvor meget der faktisk er. Alle de små markeringer her, det er stolpehuller og grupper. De aflange linjer her, det er moderne dræn og hvad hedder det, marksystemer fra middelalderen. Så den kan vi egentlig lidt se bort fra i den her sekvens. Men alle de andre markeringer, stort set, er stolpehuller, grupper og ildgrupper fra perioden, omkring 1000 før Kristi fødsel, og så helt op til omkring 500 efter Kristi fødsel. Så det er altså et område, der har været bebygget her i omkring 1000 år, og det er ligesom kerneområdet i vores udgravning af det, vi har gravet ud indtil videre, hvor man virkelig ser, hvor intenst området er bebygget. Og vores opgave er jo så ligesom at skille det ud, der hører sammen. Hvilke huse hører sammen, hvilke grupper har ligget der samtidig, og så videre, og så videre. Jeg skulle lige låse det her. Ja. Yes. Noget af det ældste, vi finder, det er sådan nogle det er kogegrupper, ildgrupper, som ligger i sådan nogle lange linjer ned mod åløbet, som et åløb, som løber i syd for arealet. Og der kan man sige, at vi har ikke en sikker datering på de her anlæg, men vi regner med, fordi vi kender dem andre steder fra, at de sandsynligvis er fra bronzealderen og nok på en eller anden måde markerer en form for rituelt landskab, hvor man har opfattet de her lavtliggende engområder og vådområder som en eller anden forbindelse til de højere magter. Og det er selvfølgelig ikke noget, det skal man selvfølgelig passe lidt på med, sådan noget med at læse for meget religionshistorie ind i sådan noget, men på den anden side, så har de her linjer, så vidt vi kan se, ikke rigtig nogen praktisk funktion.
Og det er meget tydeligt, at de løber ned mod de her vådområder, hvor man også rigtig tit finder offerfund fra den her periode, altså bronzeøks og så videre. Så der er altså noget med det her lavtliggende vådområder og så de her bronzealder linjer. I kan se den her linje, der løber, sådan en irregulær linje, der løber fra vi står her mod nord og kigger ned mod syd, løber ned mod det her lavere liggende område, og dem har vi faktisk en del af, som viser noget om, at man har, udover at have brugt området til beboelse, også har brugt dem til nogle andre ting, som vi ikke har sådan en, hvad skal man sige, en rationel forklaring på den måde. Og for dem er der ikke lige ved, hvad en kogegruppe eller en ildgruppe er, så er det sådan nogle grupper her, hvor man har gravet et hul, og så har man haft et bål i dem og varmet sten op. Og der er en tolkning, at man har brugt dem til madlavning. En anden tolkning kunne være, at man har brugt stenene til ligesom at få en dampfunktion ud, så man ligesom genskaber det her mosekonens bryg, eller hvad man skal sige, som jeg også kender fra historisk og moderne tid, mosekonen brygger. Det kan være, det er det, man har prøvet at skabe de her lange linjer af damp måske til af de her linjer her, som vi er ved at afdække på et af felterne i sidste forår. Og hvis man sådan prøver at samle det her område igen, så som jeg sagde, så er vores opgave der jo ligesom at skille de her ting ud. Og når man bare ser sådan en sammensurium her, så skal man jo tænke, at det hele har jo ikke ligget der på én gang. Og det her er jo meget godt et udtryk for, fordi her har jeg prøvet at markere de her kogegrupper, ildgrupper ud, som jeg snakkede om lige før. Og der kan man tydeligt se, den vi så før, det er den her længst nede. Man kan tydeligt se de her brammer eller linjer, der alle sammen ligesom peger ned mod det her vandløb eller åløb i syd. Og så derudover så er der nogle brammer eller plamager, der ligger mod nord også. Så vi har altså sådan et område her, som på en eller anden måde har nogle indslag i, formentlig i bronzealderen, som ikke kan forklares med bopladsfund på sådan normalvis. Så det er altså en genstandskategori, vi finder, eller en anlægstype, vi finder meget tit i bronzealderen, nogle gange i sådan mikroskala, men også i større skala, og faktisk tit jo netop i forbindelse med de her vandløb. Nogle har også ment, at de også markerer områder, hvor man ligesom har gået over, altså overgangssteder på de her vandløb og så videre, så man ligesom har nogle elementer i landskabet, der også viser, hvor færdslen har foregået. Nogen har også mener stadig, at det ligesom er sådan, at det er nogle store samlingspladser, hvor man kommer igen på årlig basis og så har udført nogle ritualer. Hvad det her lige præcis er i den sekvens, det ved vi ikke med sikkerhed, men det er jo noget af det, vi i hvert fald kommer til at arbejde rigtig meget videre med. Og at der faktisk kan være noget om det her med det rituelle landskab, det viser faktisk nogle detektorfund, vi har derude fra. Her er en bronzeøkse fra yngre bronze, eller en såkaldt selt, som er fundet lige på enden af en af de her rækker her. Og en lidt ældre bronzealderøkse også. Så vi har altså sådan et område her, specielt seltene der, de er ofte fundet i forbindelse med de her bronzealder områder. Bopladsfund har vi kun ganske få af. Vi har et enkelt hus, som ligger der midt imellem og fint respekterer sig de her bronzealdergrupper. Det er altså det, eller de her ildgrupper. Det er altså det eneste hus, som vi med ret stor sandsynlighed kan placere i bronzealderen ud af alle de huse eller alle de stolpehuller, jeg har vist før. Men det viser også i hvert fald, at området har været brugt allerede i 1000 år før Kristus eller derfør, 1400 til 1000 før Kristus. Og det tror jeg er overgangen til dig, Maria. Hør om der er nogle spørgsmål. Indtil videre så er der ikke nogen, der har stillet spørgsmål. Så jeg vil jo bare opfordre til, at stille endelig spørgsmål. Der er ikke dumme spørgsmål, og det er nu, man har altid mulighed for at blive klogere på den her verden her. Så skynd jer endelig at skrive, hvis der er den mindste smule. Ja, som Maria siger, så skal I endelig ikke holde jer tilbage. Og der findes ikke dumme spørgsmål. Der findes kun dumme svar. Godt. Videre. Det vi finder allermest, det er jernalderen. Bopladsfund fra jernalderen. Og det vil jeg fortælle lidt om nu her.
Jernalderen starter jo omkring 500 før Kristus og løber så helt op til vikingetiden jo omkring 700 efter Kristi fødsel. Og det er faktisk mere eller mindre den periode, vi også dækker her med et klart hovedindslag i århundrederne omkring Kristi fødsel. Og jeg vil igen koncentrere mig om det område herinde, det store område herinde i midten, som var det, vi snakkede om før os. Men som I også kan se på kortet, så er der bebyggelser ud over hele arealet her. Og vi har også herude nogle af de yngste bebyggelser længst ude mod vest, som formentlig er fra germansk jernalder, altså tiden omkring 500 efter Kristi fødsel. Men det kommer jeg lige tilbage til. Men jeg vil lige kaste mig over det område herinde i det centrale område, fordi det er der, hvor vi ligesom har flest ting repræsenteret på én gang. Og det var også der, hvor bronzealderhuset og bronzealder ildgrupperne der lå, som vi snakkede om lige før. Så jeg hopper lige tilbage til det billede her, som jo igen er det her sammensurium af stolpehuller og grupper, der ligger oven i hinanden, og vores opgave er jo som sagt at skille de her ting ud fra hinanden. Og work in progress, så er vi altså der, hvor vi har skilt over 100 forskellige huse ud. Og nu skal man jo ikke, når man ser sådan en flok huse der, så skal man jo ikke tro, at de alle sammen har ligget der på én gang. De repræsenterer altså en bebyggelsesperiode på omkring 1000 år. Men det vi kan se, det er, at rigtig mange af dem ligger bygget igen og igen og igen samme sted, og sikkert har ligget præcis samme sted i generationer. Man regner med sådan en brugstid på sådan et hus. Det har været meget diskuteret, men der har været alt fra 30 år til 100 år har været foreslået. Så hvis vi bare ligesom har en konservativ bud på 50 års brugsperiode for sådan et jernalderhus, jamen så bare det, at det ligger 3-4 gange oven på hinanden, hvor man lige bygger, lige flytter de tagbærende stolper igen, eller, og rykker dem lidt og udbygger huset, eller flytter det en tand inden for samme område. Så er det samme hus, der står der, men ligesom en udbygning af, eller en udbygning eller en lille flytning af det samme hus. Jamen så har det allerede, flere af dem ligger der i fire faser, og der har det allerede ligget der i 200 år. Ikke? Men det vi kan se, det er, at vi har nogle små huse fra den tidligste del, altså fra omkring 300-400 før Kristi, og det er jo stadigvæk, vi har jo ikke dem sikkert dateret nu, men det er den måde, de er bygget på, vi ligesom daterer dem ud fra. Der har vi lidt enkelte indslag af de her små huse, som kommer lige efter det her bronzealderhus, der ligger centralt, og som i øvrigt er orienteret lidt anderledes end alle de andre. Og så har vi en rigtig lang periode med rigtig mange jernalderhuse fra førromersk jernalder, altså tiden lige før Kristi fødsel, og ældre romersk jernalder, tiden århundrederne efter Kristi fødsel. Og der ser det ud til, at man simpelthen har boet på det her område meget intenst mange huse på samme tid, og samtidig også har anlagt store gruppeområder, hvor man har gravet ler op, sikkert både til gulvmaterialer, til vægmaterialer, til keramik og så videre, ikke? Og det kan vi så se, at de her grupper, de ligger spredt over området, men stadigvæk respekterende rigtig mange af husene også. Og vi har også senere hen kan man se, at vi har nogle sådan enkel gårde, der ligger rundt omkring i landskabet. Der er en her nede mod syd, som ligger i tre faser. En gård, som har eksisteret samme sted i tre faser på en lille forhøjning nede i det lavt liggende område nede mod åen. Hvilket tyder på, at man har altså været, der har altså været lidt pladsproblemer, fordi man har været nødt til også at flytte længere ned i de sådan lidt våde områder. Så der har vi også, den her bebyggelse fra yngre romersk jernalder, altså fra omkring 400 efter Kristi fødsel. Så det er altså et område, man har benyttet sig af og boet på i op mod 1000 år. Og som I kan se, nu tager jeg lige det billede her igen med grupperne, fordi det illustrerer rigtig godt, hvordan man har igen og igen brugt det samme areal, og hvordan de her stolpehuller og grupper ligger ud over det her areal, ud over grupperne, som i øvrigt jo er en guldgruppe for os, fordi når de er blevet tømt ud, så har de jo ligget som åbne huller, og de åbne huller har man brugt som skraldespand på bopladsen. Det vil sige, at vi finder både keramik, og der er gode bevaringsforhold for knogler osv. Så vi får både en fornemmelse for, hvilket huskeråd man har haft, og hvad for nogle dyr man har haft. Fordi man kan sige, at det man har brugt, det er jo også det, man smider ud, og man kan jo altid få meget at vide,
få meget at vide, om folk vil kigge i deres skraldespand, som helt populært sagt. Og det er på en måde det, vi gør, ikke? Også fordi det giver os et indblik i det genstandsmateriale, man har haft. Og der kan vi også se på keramikmaterialet, at vi altså strækker os over de her omkring 1000 år, så hvor man har brugt materialet. Man har selvfølgelig også haft brug for noget for drikkevand, og sikkert også vand til produktion af for eksempel hør og så videre. Og vi har en del brønde, der også ligger på arealet. Blandt andet den her, som der er en, der står og registrerer her, som viste sig faktisk at være en brønd med bevaret viljeflet. Og det er lidt svært at se, fordi den var, nu bliver det måske lidt småt for jer derude, men det kan være, at man lige op i det høje hjørne, jeg kan fornemme, at der er bevaret viljeflet på den her brønd, som altså så har stået der i, ja, formentlig fra omkring Kristi fødsel, og så stadig er bevaret. Jeg ser, kan vi se den i profilen nederst til højre. Og dem har vi altså flere af, kun nogle enkelte med bevaret trægenstande i. Men der bliver jo taget prøver ud af de her brønde, som vi kan se, hvad de rent faktisk har været brugt til. Om det har været drikkebrønde, eller om det kan have været produktionsbrønde, måske til produktion af hør, altså stof. Men udover bebyggelsen, så er der også gravpladser, og det blev vi faktisk opmærksom på allerede ved forundersøgelsen, hvor vi fandt spor efter flere gravpladser. En af dem, den gravede vi allerede ud i forundersøgelsesfasen, fordi vi simpelthen var bange for, at den ellers ville blive pløjet væk. Så det vi kan se her på det her billede, det er placeringen af de gravpladser, vi fandt ved forundersøgelsen, og som en af dem er også fundet tidligere nede syd for åløbet der, som ligger syd for arealet. Og der er en del små gravpladser, som vi har ligesom har registreret, små og store urnegravpladser, og også med jordfæstegrave, så en stor der centralt, hvor vi har rigtig mange brandgrave fra forundersøgelsen, som viser os, at det nok er der, man ligesom har sin gravplads til den bebyggelse, der ligger centralt i området. Men den her lille gravplads, som vi udgravede allerede i forundersøgelsesfasen, viste sig faktisk at være en ret rig lille gravplads, bestående af seks urnegrave, som hvor flere af dem delvis var pløjet i stykker. Og i en af dem, der var der endda pløjet sådan en lille smykke guldballok fra ældreromersk jernalder, som vi kan se øverst til venstre. Et lille fint hængesmykke fra tiden om, ja, første århundrede efter Kristi fødsel. Og senere kom der også den lille guldsmykke ned til venstre frem, som er meget lille, som I kan se i spidsen af blyanten, der illustrerer størrelsesforholdet. Og øverst til højre kan I se, hvordan den så ud, da den ligesom dukkede frem af en oppløjet grav. Der skulle skarpe øjne til for at se den. Den her urnegravplads, som jeg sagde, så var den ret ødelagt. Det var nogle af urnerne i hvert fald, som I kan se, den øverst til højre, den har været en hel urne engang, men er pløjet helt i stykker. Og det er jo ligesom vilkårene for os, at ploven ligesom tager sin del år for år, så vi prøver jo at redde så meget som muligt. Den nederste til venstre, den er noget bedre bevaret. Og jeg mener, det var faktisk var i den, at den lille guldballok der øverst til højre, den dukkede frem, da den blev gravet ud inde på vores bevaringsafdeling. Ja, jeg kan lige se en oversigt over, hvordan det så, hvordan nu de her små urnegrave, det er de røde prikker, der de lå helt samlet inde på et bopladsområde. Og udover de to guldsmykker der, så var der faktisk også en våbengrav med et sammenbukket sværd, en skjoldbule, en kniv og lidt forskellige andre ting. Så det har altså været en lille statusgravplads. Det har ikke været hverdagskost at have en en krigergrav viser noget om en status i samfundet, og det samme gør guldfundene der. Guld er jo en markør for høj status, da det jo i princippet er et ubrugeligt metal, men jo som
som har været meget, meget værdsat på grund af sin skønhed. Og det man kan se på den her, her kan I se det smykke, som jeg viste før, i afrenset tilstand, det er, at vi har faktisk taler om guldsmedarbejde i meget, meget høj kvalitet. Med små sirlige snoede guldbånd, og den er jo altså ikke mere end 2 cm lang, og små gulddråber fra neden og så videre. Og der er faktisk nogen, den er hul indeni, og man har fund fra det romerske område, hvor det ser ud til, at de har været brugt sådan en form for parfumebeholdere, hvor man har gået med dem om halsen og måske kunne få lidt duft op i næsen i en ellers sikkert ret indelukkende verden med alle de affaldsgrupper og så videre, man har gået rundt i. Så der er altså gået en kvinde rundt derude i Tietgenbyen med sådan et rigtig fornemt smykke her, som meget, meget detaljerigt smykke. Og det kan man jo altid forestille sig, hvad det er for en kvinde, der er gået der. Så har vi også en... Jeg skal lige høre fra resten, Maria. Er der kommet nogle spørgsmål ind? Ja, det er der. Ja. Det er simpelthen så dejligt, som det vælter ind med spørgsmål nu. Så jeg prøver lige at tage dem i en form for rækkefølge her. Hvis vi lige går tilbage til de her ildgrupper fra bronzealderen, ja, så har vi Jørgen her, som spørger om, kunne man forestille sig, at rækkerne af ildgrupper kunne være knyttet til ritualer, hvor for eksempel shamaner er gået igennem gløder ned igennem rækkerne af bålsteder, ligesom man kender det fra hellige mænd i for eksempel Indien. Ja, det er jo et godt spørgsmål også. Altså, vi er i virkeligheden er vi jo lidt på herrens mark med de her ildgrupper, fordi at vi kan se, at der har været bål i dem, vi kan se, at der har været varme sten op i dem, men vi kan jo egentlig ikke rigtig se ret meget andet. Der er prøvet, man har også taget prøver ud fra bundlagene for at se, om der måske var bevaret fedtsyre fra madtilberedning og så videre. Men man har ikke rigtig kunne finde ud af det. Men jeg tror, du kan være inde på noget af det rigtige, fordi jeg tror ikke, at det nødvendigvis har været til madtilberedning det hele. Man kan også sagtens forestille sig den her... Ja, altså en shaman, kald det hvad du vil, ikke også, men der er nok ingen tvivl om, at langt de fleste samfund, vores eget inklusive, jo har nogen, der ligesom er mere i kontakt med det overnaturlige end andre. Så derfor kan man sagtens forestille sig, at der har været foregået ritualer her, men vi kan ikke sige det med sikkerhed. Det vi kan sige, det er det, vi finder, og det er jo de her, det er jo ildgrupperne, som vi ikke har nogen rationel forklaring på, og som rigtig ofte findes med i forbindelse med de her lavtliggende områder, hvor der ofte findes offerfund. Og det kan man jo sige, det peger jo hen mod, at om man lige er gået på glødende kul, det skal jeg ikke kunne sige, men det peger i hvert fald hen imod, at der er sket noget, som måske ligger lige på kanten af, hvad man ligesom kan give en rationel eller naturlig forklaring på. Jeg ved ikke, om det er svaret på dit spørgsmål, Jørgen, men det var da et forsøg i hvert fald. Og vi fortsætter lige sådan i samme boldgade med de her kogegrupper, fordi Christina spørger, om man ved, om det er en sæsonting. Man ved ikke, om det er en sæsonting, men man har steder, hvor man har ligesom de her store samlingspladser fra den periode, og der er det jo meget oplagt at tænke, at det er et sted, man samles på bestemte årstider. Man har også prøvet at lave analyser af det træ, der er blevet brændt, og det viser egentlig meget sådan overordnet set, at man bruger det træ, der ligesom er i nærområdet. Så mit bud vil nok være, at vi har nok en eller anden form for... Altså man ved fra bronzealderen, at man har været, det er jo et landbrugssamfund, og man har været meget, man afbilder tit solen, det vil sige, man har været ligesom meget bevidst omkring den her cykliske årstidens cyklus. Så derfor vil det være meget oplagt at tænke, at man har sådan en årstidsbestemt damling, rituel udførelse, eller hvad det nu kunne være. Og ja, det vil nok være, ja, det er nok det bedste svar, jeg lige kan give, tror jeg.
Godt. Så hopper vi lige lidt frem til de her brønde, som du nævnte. Yes. Vi har Marianne, der spørger, hvor dybe de her brønde egentlig er. Ja, det er meget forskelligt, men og jeg tænker egentlig, det lidt afhænger af grundvandsspejlet de forskellige steder, vi nu måtte være. Vi kan se, mange af dem ligger sådan lidt i sandede områder. Nogle af dem er op mod to meter dyb, og nogle er lavere. Altså, og man skal jo tænke på, at de er jo gravet med træspader, de her brønde også. Så det har været et kæmpe arbejde. Vi graver dem ud med store maskiner. Vi kan ikke få det ud af dem, som vi ellers ville. Altså hvis vi graver med spade, så vil vi aldrig blive færdige. Så de er altså de kommer ret langt ned, og vi kan også tydeligt se, og det er selvfølgelig også derfor, at de her trækonstruktioner i brøndene er bevaret. Og derfor tager vi også prøver ud fra bundlagene for at se, om der skulle være andet bevaret også, som vi ikke lige kan se med det blotte øje på stedet. Fordi det er jo sådan, at når noget ligger og er konstant vådt, så foregår der langt mindre iltning, end hvis det ikke er. Det vil sige, at forrådnelsesprocesserne jo også går tilsvarende langsommere. Det betyder, at tingene er bedre bevaret. Ja. Der er nogle lidt mere generelle spørgsmål, og det er nogle rigtig, rigtig gode spørgsmål, men jeg tænker, at det vil måske være mere oplagt, hvis vi tager dem i slutningen, sådan at vi får det samlet op med de spørgsmål. Så jeg vil bare lige sige, at jeg har ikke glemt jer, men vi tager dem lidt senere. Jeg synes, vi skal fortsætte med en gravplads mere, så, fordi nede i den østlige del af området, der har vi endnu en lille gravplads, og den er faktisk også ret interessant. Den er ikke så rig som den, vi lige har talt om med de her guldsmykker og våbengrave, men den har alligevel nogle ting, der gør den, at den i høj grad er værd at nævne. Og den ligger hernede ved pilen, ja. Der er vi nede syd for en lille landsby, der hedder Fraude Kærby, og der fandt vi faktisk en hel del. Blandt andet også middelaldergårde og så videre, men det er noget, jeg lige vil komme tilbage til senere. Det, vi skal koncentrere os om her, det er nogle af de huse, der ligger ligesom trukket ud og ligger alene herude, og det er huse fra yngre romerske jernalder. Og det er i sig selv faktisk spændende nok, men det, der er rigtig spændende, det er, at ikke ret mange, eller ikke ret langt øst for dem, der fandt vi det, der formodes at være beboerne af husene, som er blevet begravet derovre. Og det er herovre mod øst, hvor jeg kan se de her røde pletter. Det prøver vi lige at zoome lidt ind på, og det gør vi her. De røde firkanter, det er jordfæstegrave, altså skeletgrave, og alle de røde prikker, det er urnegrave. Der var i alt 8 jordfæstegrave og ca. 35 urnegrave. Og det er spændende nok i sig selv. Det, der er rigtig sjovt her, det er, at vi faktisk havde en detektor, en frivillig detektormand til at gå over området, før vi ligesom kom i gang. Og der fandt han faktisk rester af et bronzesværd og rester af en bronzenål, som formentlig stammer fra ældre bronzealder. Og sådan nogle, dem har man jo ikke bare smidt ud på marken, men alt taler for, at der på en eller anden måde, og det er næsten altid, for eksempel altså sværd, næsten altid, man finder i den periode i gravfund. Så meget kunne tale for, at der har ligget en grav og måske en lille gravhøj, som nu er pløjet helt væk på det sted her. Og de har faktisk fundet lige herinde i det her sådan, hvad skal man sige, ugravet område, eller hvad hedder det, område uden grave herinde centralt. Og det kunne faktisk tyde på, at de her grave fra romersk jernalder er lagt med den her bronzealdergravhøj som udlæg. Altså som centralt fikspunkt. Og det er faktisk noget, man ser ret ofte, at man ligesom har benyttet de her markører i landskabet til at lægge sine grave mange tusind år, ja, i hvert fald over tusind år efter de her grave er blevet anlagt. Og det er som sagt noget, man ser ret tit i både romersk jernalder, men også i andre perioder af jernalderen, og som end også i vikingetiden.
Det, der er sjovt ved den her gravplads, det er, nu er der jo de røde markeringer her, som er gravene, men der var også faktisk nogle små bygninger. Der er en lille bygning her, der er en lille bygning her, og der er en lille bygning her. Vi ved endnu ikke, om de bygninger, de hører til en eventuel gravhøj, om de er ligesom en del af selve, hvad skal man sige, gravlæggelsen, ritualer omkring gravlæggelse i bronzealderen. Vi ved ikke, om det er bygninger med ritualer omkring gravlæggelsen i romersk jernalder. Men det vi i hvert fald kan se, det er, at det ser ud til, at grave og bygninger i stor stil respekterer hinanden og har ligget der. Så enten har de ligget der, da gravene bliver bygget, eller omvendt. Og vi kan se i den ene af dem, at der faktisk lagt en urne ned oven i et af stolpehullerne. Udover det, så har vi den her orange række, og det er faktisk sådan en række af ildgrupper og kogegrupper også. Og dem finder man faktisk også nogle gange i tilknytning til gravhøje. Så min formodning vil være, at der har ligget en gravhøje her i ældre bronzealder, mens man har boet hernede i romersk jernalder 1000-1500 år efter. Og man har så brugt den her gravhøje som fikspunkt for sin egen gravplads i romersk jernalder. Og det synes jeg egentlig er ret fascinerende, at man ligesom på den måde bruger det samme område igen og igen til samme formål. Om det er, fordi man har vidst, der var en gravhøj, en gravlæggelse, eller om det simpelthen er, fordi man har benyttet det som markør i landskabet. Det kan vi selvfølgelig ikke vide noget om, men man kan jo have sin formodning om, at man måske har en eller anden overlevering om, at det er altså en eller anden form for døde område i forvejen, og så benytter man det igen. Vi ser jo det samme med vores egne kirker, ikke? Det er jo også steder, der har været brugt til det samme i 1000 år. Hvis vi kigger lidt på gravene, så er de som sagt ikke lige så rigt udstyret som dem, vi havde fat i før. De fleste af dem havde et enkelt lærkar, nogle enkelte ravperler, og måske et enkelt havde nogle sølvhægter i, men ikke noget sådan særlig prangende. Her er en af de sådan mere sparsomt udstyret. En ret tom grav med to lærkar stående på sådan en lille hylde oppe i den sydlige del oppe i hovedenden af graven. Og det er sådan, mange af dem ligesom så ud. Nogle enkelte var der bevaret skeletrester. Der ser I en af de fineste bevaret her, hvor det er meget tydeligt, at den døde er lagt ned i sådan en sidelæns sovestilling, hockerstilling, som vi kalder det. Og man kan se hovedet øverst her, armene der ned, går ned her, og så benene og knæet, der ligesom ligger i sådan sideleje. Vi er ret sikre på, at der er tale om en kvinde her, fordi oppe i hovedet, bagsiden af hovedet, er der et lille smykke, som vi endnu ikke ved, hvad det er, men som formentlig er en eller anden form for hård udsmykning, som vi nogle gange ser i forbindelse med kvinder. Og det, der er meget sjovt, er nede her ved, hvor hænderne skulle have været, der fandt vi faktisk også en lille genstand. Vi ved endnu ikke, hvad det er, fordi vi har ligesom taget det op i det, vi kalder et præparat, altså taget hele jordklumpen med ind, og den bliver udgravet senere over på vores bevaringsafdeling. Men det ser ud til, at hun har holdt et eller andet i sine hænder. Så det er også sådan lidt spændende, hvad det kunne være. Og bag hendes ryg, der stod så de her fire fine lirkar, vi ser på, når vi ser fra siden af her, det finere service, som hun har fået med i graven. Men ikke en rig grav, men alligevel er det jo meget tydeligt, den her døde omsorg, der ligger i behandlingen af sine afdøde familiemedlemmer sandsynligvis. Og det er jo altid fascinerende og sådan lidt ærefrygtindgydende at stå over for sådan en jernalder kvinde her. Den mest sådan i øjenfaldende grav, vi havde derude, var en rigtig stor krabat, 3 meter lang og 2 meter bred. Sådan her så den ud, da den blev dækket af i fladen, og der vil jeg godt lige bede jer om at bide mærke i den sten, der ligger herovre, fordi den kommer jeg lige tilbage til senere. Bundlaget af graven, det så sådan her ud. Der kan I se, der har ligget to sten. Det er ikke noget med den sten, jeg lige pegede på at gøre før. Eller, ja, der lå to sten i den ene ende, og der har faktisk ligget to i den anden ende også, som på en eller anden måde var skubbet ud af deres leje, så det var vi nødt til at tage op.
Men her ser man bundlaget, og hvis man ligesom ser fra den anden side, efter det er tømt helt op, så kan man tydeligt se faktisk, at der er tale om et kammer. Man kan se stolperne bygget rundt her langs med kanten af graven, og der er simpelthen bygget et lille kammer til den afdøde. Den afdøde ligger her, meget dårligt bevaret, men dog alligevel, så man kan se, hvor vedkommende har ligget henne. Og så er der ellers en del lerkar, der var et enkelt lille drætsmykke af bronze, og så en jernkniv og en benkam. Så ikke sådan noget ekstravagant udstyr, men selve gravens udformning viser os, at det er altså ikke en her hvem som helst, eller fru hvem som helst, der har ligget her og blevet begravet her. Og for lige at illustrere, at man altså har ment det seriøst med det her kammer, så var det nogle ret voldsomme planker, der var banket ned hele vejen rundt, tilspidsede formentlig egeplanker. Så det har været en ret markant gravbygning, vedkommende har fået her, som meget muligt kan have været overdækket med en høj. Og der skal I så lige tænke tilbage på den sten, jeg viste før, for det viste sig faktisk, at det var en væltet, trekantet sten, som havde ligget i den ene ende af graven, og som jo, som vi tænker det, meget vel kan være en eller anden form for markeringssten, dens form taget i betragtning, og det, at den lå i den ene ende af, over enden af den ene ende af graven. Så der har vi simpelthen en gravsten fra germansk jernalder, den tidlige del af germansk jernalder, befinder vi os nok i her, altså tiden lige efter 400 efter Kristi fødsel, hvor de andre grave måske er lidt tidligere, lige i slutningen af 300-tallet. Så desværre stod der ikke noget navn på gravstenen, men selvom vi kiggede efter. Det havde ellers hjulpet os lidt jo. Og udover de her jordfæstegrave, som jeg lige har vist tre af, altså skeletgravene, så havde vi så de her 35 urner, som var meget, meget forskelligt bevaret. Nogle var bevaret i deres helhed, som I kan se to af her øverst, med hele kar, hvor man jo må. De er ikke gravet ud endnu. De ligger inde på bevaringsafdelingen og venter, så vi ved endnu ikke, hvad der er i dem. Men nogle af dem var bevaret i sin helhed, mens andre, som de nederste her, kun var bevaret med det allernederste af bunden. De hvide plamager, I kan se her, det er faktisk de brændte knogler af den kremerede gravlagte person. Er der dukket flere spørgsmål op, Maria? Så kunne vi. Der er ikke kommet nogen nye spørgsmål til, så jeg tænker stadigvæk, vi lige gemmer. Så venter vi lidt. Ja. Og jeg vil stadigvæk, altså, der er stadigvæk masser af mulighed for at stille spørgsmål. I skal ikke holde jer tilbage, bare fordi vi lige gemmer nogen til sidste halvdel. Nej, kom endelig med dem. Jo flere, jo bedre. Nå, jeg har lige et lille sådan situationsbillede af, hvordan det ser ud, når man udgraver sådan en gravplads i november for. Ja, det er så faktisk ret præcist et år siden. Vejret er, ser det ud til præcis, som det er i dag. Så sådan ser det ud, når arkeologerne graver gravpladser om vinteren. I baggrunden kan I se Fraude Kærby, den eksisterende landsby. Vi kommer tilbage til senere. Hvis man sådan ligesom hæver blikket lidt så, og kigger på, jamen nu har vi kigget lidt på de her jernalder bopladser, vi har kigget lidt på gravpladserne, og hvis vi så ligesom hæver blikket i romersk jernalder, altså fra tiden fra omkring år 0 til 400 efter Kristi fødsel, så har jeg lige prøvet her, både på det område, vi har gang i nu, men også på området mod syd ned i det eksisterende industriområde i Titten, vi ligesom har indtegnet de her kerneområder for bebyggelse, vi har, og det er de blå cirkler, ovaler, og så gravpladserne med sort. Og der kan man se, at det er ret intens bebygget, og ligger, de ligger sådan egentlig faktisk med en afstand til hinanden, som på cirka 800 meter til en kilometer, hvor det er længst. Og man har helt sikkert kunne kigge over til hinanden, og områderne er ligesom afgrænset fra hinanden, sådan mere lavt liggende engområder. Så der skal man forestille sig altså et samfund i den periode, som ligesom har eksisteret på samme tid og har sikkert haft en eller anden form for interaktion med hinanden. Og hvis man sådan hæver blikket endnu mere, det gør vi ikke lige nu, men så vil man også se, at den situation, vi kender op mod Odense Fjord, ligger der rigtig mange af de her bopladser. Men vi har muligheden for her at se dem i sammenhæng i et, i et,
selvom det er et stort område, er det jo et lille område alligevel i sådan en større skala, og se, hvordan de ligger indbyrdes i forhold til andet, både gravpladserne og bopladserne i den her periode. Og det vi kan se i det område her, det er jo, at vi jo har de her faktisk ret interessante fund, som de her guldsmykkefund, guldballokkerne her fra ældre romersk jernalder. Og så har vi faktisk også fundet, med detektor er der fundet en del op på 5-6 stykker af romerske dinarer, altså mønter, der er slået i Romeriet. De to nederste der fra henholdsvis er Marcus Aurelius og Antoninus Pius, som jo er de her de første århundreder efter Kristi fødsel. Og det er jo altså mønter, der er slået i Rom og så har vandret fra hånd til hånd for på et eller andet tidspunkt at ende sin dag i den fynske muld, indtil der var en begejstret detektorfører, der hævde dem op af jorden for os herude i løbet af de seneste år. Så det er jo altid ret interessant at tænke på, hvor mange hænder sådan en mønt er gået igennem, før den ligesom har endelig er blevet tabt derude på en eller anden måde, og så er kommet i vores varetægt. Men det viser os også noget om, at de ting, der var i omløb derude, ikke? Det er jo sølvmønter og jo repræsenterer en vis værdi. Derudover så finder vi også dragtsmykker. Vi har gået hele området over med detektor. Her er der en korsformet fibel, som ligger som dateres til omkring 400 efter Kristi fødsel. Og et mere spektakulært sådan et stykke afklippet guld, som er fundet i nogenlunde samme område. Og det er faktisk de to ting, der er fra det der store kerneområde, jeg viste før med alle de mange jernalderhuse. Og fra det område har vi også dragtsmykker, som egentlig dækker hele området, altså eller hele perioden. Både dragtsmykker fra den tidligste del af jernalderen, og så helt op til de her korsformede fibler, og faktisk også op i germansk jerne omkring 500-600. Og så derefter, så er det ligesom om, det faktisk forstummer lidt. Og hvis jeg lige går lidt uden for området, som vi graver nu, så er der lige nord for også fundet en guldmønt fra ældre germansk jernalder, også en romersk guldmønt. I et skattefund fra en stor boplads deroppe, som virkelig skiller sig ud i forhold til sin størrelse og sin rigdomsmængde. Samme skattefund var der fundet sølvbarer og også en stor reliefbibel, som vi kalder den, altså et stort dragtsmykke med sølv belagt med guld, som det blev fundet heroppe i 2007. Og samlet set så giver det jo sådan et billede af et meget rigt og varieret område, med rigtig mange bopladser og med rigtig meget interaktion sydpå og sikkert også regionalt. Så det er altså et område, der på mange måder markerer sig stærkt, men også skal ses i sammenhæng med endnu rigere områder, som ligger længere mod nord, og vi har også samtidig et område nede ved Gudme, som virkelig er noget, der bonger ud regionalt og egentlig også internationalt. Så det er altså samlet set et område, der ligesom markerer sig så stærkt Fyn på det tidspunkt her. Og så tror jeg, nu vil jeg høre igen, Maria, om der er nogle spørgsmål, der er kommet til, fordi nu går jeg lige videre til noget andet om lidt. Ja, det er der, og jeg tænker, at det er passende at tage dem nu. Ja. Vi har, måske jeg lige finde dem, lige 2 sekunder. Vi har Jørgen, der spørger her, om man har eksempler fra andre steder med navne eller lignende mærker på gravsten fra jernalderen. Ja, der bliver der nok lidt svar skyldig. Altså det er jo, altså ofte så er de her grave jo markeret med, kan være markeret med høj, altså lille jordhøj, men af større eller mindre dimensioner. Jeg kan ikke på stående fod lige huske, om jeg har markeringer med sten af hjerner, der graver. Men det er muligt, det findes, men det er ikke sådan noget, vi ser ret tit. Og det er jo heller ikke sikkert, at den markeringssten, den vi har der, det er bare så påfaldende, at den ligger nede i den ene ende, og så har den form, den ligesom har. Det er det, der får os til at tænke, kan jeg vide, om ikke det er det. Men det er jo noget, nu er vi jo stadigvæk i en fase, hvor udgravningen er i gang, og det er jo noget af det, vi kommer til at dykke ned i alle de her. En ting er ligesom tingene i stor skala, men noget andet er at dykke ned i de enkelte både lokaliteter, men også de enkelte spørgsmål, der rejser sig, når vi ligesom får bearbejdet hele materialet. Der ligger jo et kæmpe arbejde foran os. Det er et rigtig, rigtig spændende arbejde. Ja, og i for
forlængelse af det, tænker jeg faktisk, at vi lige skal have det her spørgsmål her. Det er fra en anonym, men han spørger, eller hun spørger, hvor mange hustomter, tegn efter bygning og gruppehuse, er der fundet pt. De kort, du har vist, de ser ud til, at der er rigtig, rigtig mange stolpehuller. Ja. Hvor mange der er fundet i det hele, det har jeg faktisk ikke talt på, men det er jo, der taler vi jo selvfølgelig, altså vi har ingen gruppehuse. Det var vist med i spørgsmålet, var det ikke? Jo. Ingen gruppehus, det har vi ikke nogen af. Men hustomter, altså der er vi oppe på, og nu bliver det lidt slag på tasken, men vi nærmer os de 500 i hvert fald. Ja, og så tillader jeg mig lige at tage et sidste spørgsmål lige i forlængelse af det her. Det er en, der ser med over fra Skåne, fra Malmø. Og han spørger, eller hun spørger, om der er nogle haller. Altså simpelthen store haller. Er det noget, vi har derude? Nej, nu, det har vi ikke. Altså, vi har ikke haller, som vi kender dem. Nej, det har vi ikke. Og det er nok heller ikke den type boplads, vi taler om her. Altså, vi er ikke sådan oppe i den helt, hvad skal man sige, allerrigeste del af samfundet, men hvor man må forvente, at hallerne. Det nærmeste, vi kommer, det er faktisk deroppe, hvor guldmønten der er fundet. Der er en bygning, som ikke er en hal, men som har nogle andre ting over sig, end en normal bebyggelse har. Men det er også det tætteste, vi kommer. Men på den udgravning, vi har gang i nu, er der ikke nogen haller. Nej. Godt. Jamen, så tænker jeg, at vi springer videre, og så har jeg stadigvæk lige de her sidste spørgsmål til sidst. Yes, det lyder godt. Ja. Nu her som noget af det sidste, så skal vi springe lidt både i tid og ikke så meget sted. Vi har været tæt på der, hvor vi skal snakke om nu her også. Men først så vil jeg lige, nu nævnte jeg det her med, at det ser ud som om, at i germansk jernalder, der har vi ikke lige så mange fund. Og det har vi altså simpelthen ikke, og det er noget, vi ser generelt både på Fyn og egentlig over hele landet. Jo. Vi har enkelte fund fra germansk jernalder, tror vi. Vi har dem ikke helt dateret med sikkerhed nu, men længst ud mod vest herude ser det ud til, at vi kunne have nogle gårdsanlæg fra tiden omkring 500-600. Og vi har nogle enkelte indikationer inde på det store område her, både med detektorfund og nogle enkelte huse, som vi måske kan få op i også i 500-tallet. Men det, og så har vi det der op nord for med guldmønten der også, som nok også strækker sig, begynder at nærme sig den periode der. Men efter det, så er det ligesom om, at vi har en periode, hvor bopladsaktiviteten mere eller mindre forsvinder. Og i den forbindelse, så skal vi lige bevæge os ned til den eksisterende landsby Fraugdekærby, der hvor vi talte om gravpladsen før. Fordi der har vi faktisk også haft muligheden for at udgrave de her områder syd for den eksisterende landsby. I kan se det slyngede vejforløb gennem landsbyen derop mod nord. Og syd for der har vi så udgravet det område der, hvor der også kommer en del huse. Og det er altså huse, som vi har dateret til formentlig 1200. Fra 1200 og så frem til nu, kan man næsten sige. Men måske også med et indslag 1100-tals hus, det ved vi ikke med sikkerhed endnu. Og det er altså det er bagkanten af den her middelalderlandsby, fordi Fraugdekærby må være anlagt i middelalderen, det kan vi simpelthen se her, hvor hustomterne træder frem her. Det er så typiske middelalderhus med tagbærende vægstolper, nogle af dem meget markante. Og så de her rigtig, rigtig, rigtig lange bygninger, som I måske kan fornemme her, jeg zoomer lidt ind på dem lige om lidt, som ligesom markerer toftegrænserne. I kan nærmest se her, hvordan der er en vinkelbygning herover. Og så også tofteskel, altså gravede grøfter, ligesom markerer tofternes udbredelse. Så her har vi altså en eksisterende landsby, hvor vi så ligesom har fundet forløberne eller udløberne af den samme landsby. Og det er noget, vi faktisk ser ret tit i det fynske område, at mange af de her landsbyer er anlagt allerede i middelalderen. Fraugdekærby, navnet siger nok, at det er en udflyttet landsby, og et af vores fokus fremadrettet, når vi skal ligesom ind og have nærdateret de her bebyggelser, vi har fundet, jamen det er netop at finde ud af, jamen, hvornår er den her
hvornår den her landsby egentlig er anlagt. Fordi vi ved fra andre steder, at nogen af de her landsbyer i hvert fald er anlagt helt tilbage i germansk æra eller 600-700-tallet. Og det ville lukke det hul, som jeg lige snakkede om før, hvor bebyggelsen ligesom ikke er til stede oppe på kerneområderne. Og det er noget, vi ser af og til ret ofte faktisk ved de her eksisterende landsbyer, at de er anlagt ret tidligt. Hvis vi lige prøver at zoome ind på toften der mod sydvest, den med Toftegrøften, bum, så kan vi se her, at sådan ser det ud, når man har afdækket det i fladen. Vi har desværre ikke lige dronen med ude på det tidspunkt, der havde vi ikke fået den endnu, så det bliver lige kun sådan et billede halvt skråt ovenfra. Men man kan tydeligt se grøfterne, og man kan faktisk også, hvis man har en skærm, der er stor nok, også lige fornemme de her stolpelinjer, der går langs med, som er bygninger, der ligesom ligger og markerer toftegrænsen. Hvis man ser på udtegningen af husene, så kan man se toften, der løber ned her, og så har vi de her hegnshus, større og mindre, der ligesom markerer yderkanten af toften. Og hvor mange af dem, der har stået samtidig, det kan vi ikke vide. Vi kan egentlig ikke rigtig vide, om toften afløser de her huse, eller om husene på et tidspunkt har ageret grænse. Vi har det her med det her røde her, som er to huse i et, kan man sige. Rigtig dybe stolpehuller, næsten op mod 80 cm dybe stolpehuller, og så faktisk en lille mulig trappeopgang her. Og inden centralt har vi det her meget sære hus, som ser ud til at være sådan relativt let funderet i øst, og så rigtig dybt funderet i vest. Området herinde stod der indtil 1950 en gård, som er revet ned, og det område er farvet helt igennem og desværre ødelagt. Men den her gård herinde centralt er interessant, fordi der kan vi godt have fat i noget lidt ældre, som kunne lede os på vej til måske noget 1000-tal eller 1100-tals bebyggelse. De her stolpehuller i den vestlige del af det var markante, op mod en meter dyb, og i nogle af dem stod der faktisk endda bevarede træstolper i bunden, som jeg håber, man kan se på det billede her, hvor stolpen altså står frem her. Og vi har savet prøver ud til dendrodatering, som jo er sådan en overringsdatering, hvor man kan se, hvis der er nok overring bevaret, og det er egetræ, hvad det sandsynligvis er, så kan man faktisk, hvis man har overring nok, se præcis, hvornår det her træ er fældet, og dermed få en ret præcis datering af det hus her. Så det krydser vi lidt fingre for, at det kan give os nogle resultater. Men overordnet set, så har vi jo i hvert fald en bagkant på den her middelalderlandsby, som giver os nogle muligheder for at se både Brøndkjærby i sig selv, hvordan den ligesom udvikler sig, men også se det i sammenhæng med de mange andre steder, hvor vi har nogenlunde samme billede. Og det er faktisk, nu siger jeg samme billede, fordi overordnet set er samme billede, men de her hegnshuse, som er op mod 40 meter lange, dem tror jeg ikke, vi har set andre steder, så vidt jeg ved. Så det er altså en speciel måde ligesom at opdele sine tofter på, som adskiller sig fra rigtig mange andre af de samtidige bebyggelser. Så det bliver rigtig spændende at se, når vi får analyseret de jordprøver, vi har taget ud af mange af stolpehullerne, og se, hvornår placerer det her sig i tid. Typologisk set, altså den måde husene ellers er bygget på, så placerer vi altså fra 1200 så frem efter. Så det vil jo sige, at vi har den her landsbystruktur, som jo allerede der har jamen, i hvert fald 800 år på banen, og som står her, står der endnu. Og det er i sig selv også fascinerende, hvis vi lige kigger på de gamle kort herovre fra Audekærby, kan vi se den her lille landsby, hvor man nok måske har lidt svært ved at se. Jeg har nok udgravningerne ind over, men det er nok lidt svært at se. Men det man jo så sådan overordnet set skal tænke på med det her sted, det er jo, at altså, udgravningen som helhed, det er jo, at vi har mere eller mindre, måske bortset fra de her århundreder lige før 1000-tallet, har vi altså ubrudt, mere eller mindre ubrudt bebyggelse fra bronzealderen og så til den landsby, der faktisk står i dag. Så det er jo et område, vi på den måde ligesom kan få en dybdegående indsigt i, hvordan man har udnyttet landskabet, og hvor tæt befolkningstætheden og bebyggelsestætheden har været over en rigtig, rigtig lang periode. Så begynder man jo ligesom at kunne se
nogle svingninger i forhold til bebyggelsesintensitet. Hvordan udnytter man landskabet? Hvor bor man på de forskellige tidspunkter? Og hvor ligger man sine gravpladser henne i forhold til bebyggelserne og sådan noget? Så det giver os rigtig mange, muligheder for ligesom at tolke og på det fremadrettet også, og specielt når man også ser med det øvrige Tittenbyen. Og det er jo en igangværende udgravning, så vi mangler jo stadigvæk at grave de her, jeg tror det er omkring 6-7 hektar. Så det er jo også et sted, jeg har været ude i dag for eksempel, ikke? Så, og der har vi løbet den her uge. Ja, nu er det er ikke et valgslogan for at skulle stemme på Liste Ø her næste uge, men der finder vi altså den her lille gravhøj her, som også ligger og venter på os, som bliver noget, vi kommer til at tage fat på. Om den er fra jernalderen eller bronzealderen, det vil vise sig. Så det er jo altså en proces, der er i gang, hvor de her resultater, jeg ligesom har ridset op her, det er i gang. Det er resultater af en igangværende udgravning, og vi kommer jo til at skulle sidde og arbejde rigtig meget med det her de kommende år, og jo også udgravningen kommer til at køre de næste, ja, hen over vinteren i hvert fald, og lidt ind i foråret, og der venter stadigvæk mange spændende oplevelser derude. Så jeg tror med de ord, der vil jeg sige, at det tror jeg var det fra mig af nu, og så var der nogle flere spørgsmål. Så er der nogle flere spørgsmål, ja. Og jeg vil sige, det er simpelthen nogle rigtig gode spørgsmål, der kommer. Og selvom vi går lidt over tid, så håber jeg, at folk har lyst til at blive hængende og lige høre de her svar på de her spørgsmål, fordi jeg synes, det er nogle rigtig gode spørgsmål. Og det første, det kommer helt oplagt her fra Jane. Og hun spørger, hvor meget tolkes på selve udgravningen, og hvor meget tolkes først ved efterbehandlingen? Er der forskel på de her tolkninger her? Det er et super godt spørgsmål. Og sådan en tolkning, en arkeologisk tolkning, det er jo faktisk i virkeligheden en proces hele vejen. Først er der jo forundersøgelsen, hvor man tolker én ting og skal afgøre, hvad der skal indstilles til videre udgravning. Er der noget at komme efter? Er der ikke noget at komme efter? Og så er der selve udgravningen, hvor man jo har den her tolkning af det, man finder, det man trækker op af jorden. Men derefter er der jo en lang bearbejdelsesproces, hvor man skal være åben for, at man skal kunne ændre de tolkninger, man har lavet i en udgravningssituation. Fordi man kan få nogle dateringer, der ligesom siger noget andet, end man troede først, og man kan få nogle nye oplysninger fra fagfælder, der viser, det jeg troede dengang, det var måske alligevel ikke rigtigt. Så det er en proces, og det er også en proces, når vi står derude. Vi er jo et hold af erfarne arkeologer, der graver derude, og der er det jo også sådan, at man har en diskussion løbende om, jamen, hvad er det, vi finder, og hvad er det, vi ligesom kan få ud af det, vi står med nu. Så det er faktisk en proces, der hele tiden er i gang, og den slutter jo faktisk heller ikke, når man har afleveret det endelige rapport over udgravningen. Fordi man kan sagtens finde nogle ting, der viser, at det, man har tolket for 5 år siden, jamen, det var måske i virkeligheden noget andet. Så på den måde så er det en proces, og i arkeologi skal man ikke slå to streger under facit. Der skal man hele tiden være klar til at sige, at facit kan ændre sig løbende. Jeg håber, det var svar nok. Godt. Det var et super godt svar. Vi har en hel række spørgsmål, så jeg iler videre til det næste. Der skal vi lige tilbage til de her gruppehuse, som der jo ikke er påvist. Men Jørgen spørger om gruppehuse. Er det ikke normalt noget, man forbinder med værksteder? Så når vi ikke har fundet nogen, er det så fordi, der ikke har været værksteder i de her jernalderbebyggelser? Altså gruppehuse er normalt noget, der daterer sig lidt senere end det her faktisk. Fordi gruppehuse er noget, der normalt hører til i germansk jernalder og i vikingtiden. Så hvis vi skulle finde dem her, så skulle vi forvente at finde dem nede ved Fraugde Kærby. Gruppehuse er jo i sagens natur noget, der er gravet ned. Det er jo nedgravet værkstedshytter. Og det er noget, vi egentlig ret sjældent finder på Fyn. Og det har faktisk, tror jeg, sin helt naturlige forklaring i, at når man graver noget ned, hvis man graver et hus ned i ler, som ofte er ret vandførende i her, hvor vi befinder os, jamen så får du helt sådan lavpraktiske våde fødder, mens hvis vi er på de mere sandede områder i Vestjylland osv., så giver det mere mening, fordi det er mere veldrænet. Så vi finder faktisk ret sjældent gruppehus på Fyn, og når vi finder dem, så er det ret ofte på sandede områder,
Og det er det her ikke. Det er, det er simpelthen det er her. Og man har haft værksteder. Det er ikke noget, vi ligesom ser. Altså, det kan godt være. Man har nok haft en eller anden form for produktion af nogle ting, og vi finder også nogle smelteklumper og så videre af både bronze og jern, og at man har haft jernfremstilling. Det er vi ret sikre på, fordi vi har i hvert fald nogle enkelte jernfund, der viser, at man har haft en eller anden lille form for jernproduktion. Men det er ikke noget, der ligesom det er ikke noget, der har været omsiggribende på den her lokalitet. Det er det ikke, som vi ser det nu. Men i forlængelse af det sidste spørgsmål, så kan vi jo blive klogere, når vi ser materialet igennem. Og det er jo sådan der. Ja, og så hopper vi lige tilbage til bronzealderen og de her kogegrupper. Vi har et spørgsmål, der hedder her. Området, denne bronzesamlingsplads ligger i, er det et sted, hvor landskabet ændrer sig markant? Ja og nej. Altså, det er sådan en aflejret bakkeformation, vi har, og de her det ændrer sig ikke markant, det gør det ikke, men det vi kan se, som jeg sagde, det er, at de her bronze- eller ildgrupper, de ligger ned mod det lavtliggende område. Det er også noget, altså nu viste jeg dem her, vi havde på den her side udgang, men faktisk på den anden side, nordsiden af bakken, jamen der ser vi det samme. Så det er nok noget med, at man ligesom har markeret de her grænseområder på en eller anden måde, og måske også der, hvor man har gået over vandet til den anden side, så at sige. Men det er ikke et markant landskab på den måde, men altså det er, at man har udnyttet forskellige sekvenser af landskabet til forskellige ting. Det er nok det bedste svar, jeg kan give, tror jeg. Godt. Så tænker jeg, at det er ved at være tid til at runde af med de to spørgsmål, som jeg har siddet og gemt på i lang tid. Jeg synes, de er meget passende at slutte af på. Jeg tillader mig at slå dem lidt sammen. Det ene, det er et spørgsmål, der hedder, hvordan passer den her plads ind i den øvrige kendte arkeologi på Fyn, altså omkring Odense, omkring Fyn? Og Hanne spørger her lidt i samme boldgade, ved man, hvorfor lige det her område var attraktivt? Så kan man lige runde lidt af med det? Ja. Hvis vi starter med det sidste, hvorfor var det her område attraktivt? Jeg tror, det har været attraktivt sammen med en masse andre områder. Jeg tror, vi befinder os i, og det er jo egentlig det er jo meget oplagt at slå de to spørgsmål sammen der på den måde, du gør, Maria. Men vi befinder os i et område, som er ret tæt bebygget, kan vi se, når vi begynder at få det store overblik, som vi efterhånden har her øst og nord for Odense, at rigtig, rigtig mange af de her bakkeområder har været bebygget, og så afgrænsningerne har været engområder og græsningsarealer. Det vil sige, at det fint passer ind i den overordnede bebyggelsesstruktur, som vi ser omkring Odense og på Fyn generelt. Også det her med, at vi har en generel nedgang i bebyggelsesintensiteten deromkring 500-600. Så på den måde passer det rigtig fint ind, og den måde, man har ligesom udnyttet landskabet på, giver også mening i forhold til, at man har bygget på de her mere veldrænede bakkeformationer. Og jeg tror, man skal se det som et udtryk for, at vi i hvert fald i store perioder af jernalderen har et ret stort befolkningstryk, og ikke sådan, det er ikke sådan en... Det er ikke sådan satellitbønder, der lever helt alene, men man har haft en stor interaktion og har lært af hinanden og haft interaktion både med hinanden og også, som vi jo kan se ja, helt konkret herudefra med sølvmønterne og så videre. De romerske sølvmønter har haft forbindelser mod syd, øst og vest, altså at man har ikke levet et isoleret liv i jernalderen. Det har ikke, i hvert fald ikke alle, der har gjort det, og at man har også selv været i stand til ligesom at bibringe sig nogle rigdomme, som blandt andet ses ved guldsmykkerne herudefra. Så på den måde passer det rigtig fint ind i det øvrige. Forskellen er her, at vi har meget store sammenhængende arealer, som vi har fået mulighed for at undersøge, så derfor så har vi ligesom, vi kan også se, hvilke områder man ikke bruger, og vi kan ligesom se, hvor tæt ligger bebyggelserne egentlig. Fordi vi har ligesom udelukket alle de steder. Altså, vi har ligesom set det hele igennem, det vil sige, vi er ret sikre på, hvor de ligger og hvornår de ligesom daterer sig. Jeg ved ikke, om det var et svar på det, men det var da et forsøg i hvert fald. Det var et rigtig godt forsøg.
Jeg tænker, at det var det, og at det er ved at være tid til, at vi siger tak for i aften, og tak for de mange gode spørgsmål, og fordi I så og lyttede med. Ja, tusind tak for i dag. Jeg håber, at det kom godt igennem hele vejen rundt. Og så vil jeg lige gøre reklame og sige, at om 14 dage, så er vi klar igen med endnu et online foredrag om arkæologien. Og tak for i aften. Tak for nu.